Så lad os starte næste vlog i frokosten. Jeg er allerede gået i gang. Så her har jeg, undskyld, her har jeg købt en grøntsagsbolle et eller andet, hvor der er noget peber og noget agurk, icebergsalat og så en kalvebøf. Har 30 gram ost oven på sådan en paprika riskiks. Ser noget venner. Og i dag er bentræning. Og I believe det er anden eller tredje sidste bentræning inden konkurrencen. 10 dage, det er nok anden sidste. Vi er 10 dage ude i dag, så det bliver spændende. De sidste 10 dage her. I dag tager vi her bare lidt med her og der. Jeg tror vi skal se hvordan sådan bentræning foregår. Og nu skal jeg så blive færdig med det her måltid, for jeg er virkelig sulten. Får lige lidt ekstra riskiks her. De er fucking gode dem her. Rigtig mange spørger, hvordan jeg får det til at hænge sammen med, hvad hedder det, forberedelsen til konkurrencen her. Og en travl hverdag, både med fritidsjob og skole og de videoer her. Og det kommer alt sammen an på, hvor god du er til at planlægge. Så for eksempel i går var jeg i Randers, og jeg vidste, at vi skulle mødes med gruppen senere. Så det jeg gjorde lørdag, det var at planlægge min dag, sådan at jeg vidste, okay, jeg tog til Randers noget før, for jeg kunne træne, før vi skulle posere. Og cardioen, den, der var på vej hjem, der kunne jeg ligesom, der kunne jeg fornemme, at jeg godt kunne nå min cardio, inden jeg skulle mødes med gruppen. Det sker så, at jeg ikke skal mødes med gruppen alligevel, fordi at mange af dem er tømmermænd. Men jeg var forberedt på, at vi ligesom skulle mødes. Så det handler om at planlægge i morgen, i dag, sådan set. Så ofte, så laver jeg jo min cardio om morgenen, simpelthen fordi, at så bliver den ikke en faktor for, om jeg kan nå noget af alt det andet. Fordi hvis jeg nu ikke havde stået en time tidligere op i morges, jamen så er jeg ikke lige så fleksibel senere på dagen. Fordi i aften skal vi måske eller måske ikke mødes i gruppen. Nu skal jeg over træne ben, og hvis jeg så også skulle lave cardio, så er det lige pludselig en time ekstra, jeg bliver nødt til at være væk. Og hvis jeg nu også skulle lave en video, jamen så vil det hele bare stack op. Så du bliver nødt til at gøre nogle ting. Altså, du bliver nødt til at planlægge dine dage, hvis du har meget at se til. Så sådan noget som cardio, det er bare sådan en virkelig, virkelig irriterende ting, som potentielt kan ligge og forstyrre nogle af de andre ting, jeg også gerne vil nå. Så de ting, som du kan få ud af vejen tidligt på dagen, prøv at få det gjort aller først. Og det kan også være en styrketræning. Stå lige en time eller halvanden tidligere op, og ligesom kom ind i rytmen med at få trænet tidligt, og så begynd din dag. Fordi at især eksamenperioder, hvor vi sidder meget nede i gruppenrummet, så har jeg ofte faktisk trænet om morgenen, netop for at give mig det her fri, eller det her, det er på en eller anden måde meget, meget afstressende og omlettende, og ligesom have det af vejen at sige, okay, nu kan jeg 100%, jeg skal ikke noget resten af dagen, nu kan jeg bare gøre de ting her. Hvor hvis jeg venter med at træne, så kører det hele tiden ind i hovedet, og jeg skal lige huske noget at træne, og nu bliver det for sent, og nu bliver det, hvis jeg spiser nu, så skal jeg gerne træne inden for de næste 2 timer i hvert fald. Og hvis jeg ikke gør det, og så bliver jeg nødt til at vente til på det tidspunkt, og så det hele kan hurtigt, du kan hurtigt gøre det hele meget sværere for dig selv, end det egentlig behøver at være. Så prøv at planlægge i morgen, i dag. Det er sådan mit bedste råd for at lære time management. Nu vil jeg have mig en faktisk en booster. Og til min måltid, der fik jeg også en af de her bare fra Bodylab. Det var ikke den her, men det var den her. De er virkelig gode, dem her. Dem kan jeg virkelig godt lide. Fået tilsendt dem af Bodylab, så tusind tak for det, Bodylab. Der var lige lidt reklame til jer. I gør det fandme godt.
Så nu vil jeg sidde her i sengen, drikke min booster, se nogle træningsvideoer, indtil jeg skal op træne. Jeg elsker, når alting matcher. Mere end gul, let gul i strømmerne. Grå. Neon. Stærk. Grå trøje, grå headband. Alt matcher for leg day. Nu skal man squat sko med, og nu skal vi op og træne ben. 10 dage ude. Damn. Det er skidt. Så er jeg ude til undervisning i morges på atletikstadion. Der var det rigtig overskyet og nedenvær. Men det blev en rigtig, rigtig flot lige nu faktisk. Der er ikke noget bedre end den sommer. Eller det er faktisk kun sådan gennem hele træningen. Så hele træningen. 4 sæt. 15 i første sæt. 12 i andet sæt. 9 i tredje sæt. Og Jakob, hvad er det i sidste sæt? 6. Har du set, at jeg har barberet min... Hvor er min telefon? Har du set, jeg har Morten, hele centret har set, at du har barberet din ben. Har du så inden jeg tog den? Ser glad ud. Jeg har bare taget med maskinen, så der er stadig en masse stubbe. Og så kiggede jeg lige sådan ned ad dem i lyset. Dagslyset. Jeg kan bare se, hvordan herinde, især i haserne, der er bare nogen, jeg har bare glemt. Ja, bare med voksen. Det er i hvert fald rørende at se på det der. I know. Der er lidt tydeligere bøde over, så... Det er jo kun lægen, der behøver at være helt glat. Nej. Det er for lyst ned. Ja, det er den sat mod. Vi skal ind og have en Brazilian. Ja, okay. Har du det, Jacob? Du virker som typen. Nej. Men jeg har en, du kan ringe til, hvis der. Ja, yeah, I know a guy. Yeah. I have a Brazilian guy. Præcis. I have a guy for everything. Let's get this. Har du snart sko på, eller hvad? Ja. Ja, når jeg skulle hoppe ind, hvis jeg har brug for det. Thank you.
tættere. Fuck, jeg ser det efter. Get done. På den første squatten står vi med hælen på et plateau, som skaber noget mere knævandring, som giver et øget fokus på din forlår. Og i Bulgarian split squat her prøver vi at undgå den knævandring og få mere aktivering i ballerne. Og nej, så længe du kontrollerer vægten ud over din tær, så sker der ikke noget. Så bare get the camera out of my face. Never. Det var en lang og hård bentræning. Virkelig en hård bentræning, Daniel har strikket sammen. Jeg ved ikke, hvad det var. Som jeg sagde lige inden vi gik ind og trænede, så var det sindssygt godt vejr. Men folk gad åbenbart ikke være ude i det, fordi jeg har, og jeg overdriver ikke, jeg tror ikke, jeg har set så mange i det fitnesscenter, jeg træner i, som jeg gjorde i dag. Det var fuldstændig sindssygt, så mange mennesker der var, og at vi fik squat racks og alt muligt på de tidspunkter, vi nu skulle bruge det, det var som at vinde i lotto, så heldige var vi. Så der var sindssygt mange mennesker, og det er derfor, vi ikke filmede hele træningen. Lige nu er klokken 7:20. Vi var færdige. Vi trænede fra klokken 3 til klokken 6:10. Og når jeg siger, at vi trænede i den tid, så er det altså med opvarmning og med gå og hygge snakke lidt til at starte med. Men det er en rigtig, rigtig lang træning. Vi nåede at filme det tricep, der er benpres, elevated squats og Bulgarian split squats. Og de fire sæt, det tog en halv time, 40 minutter eller sådan noget. Det tog 10 minutter for at tage et sæt plus rest. Det er så altså fucking hårdt, men virkelig, virkelig fed, når man kommer igennem. Og faktisk så, jeg havde planlagt kun at spise en af de der riskiks der før træning, men jeg kunne simpelthen ikke lade være, så jeg spiste 4. Og jeg vil sige, det er rigtig glad for, at jeg gjorde, fordi jeg tror, det var de ekstra carbs, jeg fik indtaget før træningen, der ligesom gjorde, at jeg kunne holde ud de 3 timer, vi var deroppe. Hold kæft, det er lang tid, men kæft, jeg elsker at træne. 10 dage ude. Jeg har lige... Nå jo, hvorfor er klokken så 7:20, hvis du er færdig klokken 6:10? Jeg har fået en masse beskeder, mens jeg trænede fra gruppen og fra min mor og skildår. Så det jeg sidder og svarer på, så jeg lavet lidt post på sociale medier. Det har stadig lidt tid. Og så har jeg faktisk brugt rigtig lang tid på at sætte min, altså lave, finde det mad, jeg skulle have resten af dagen. Fordi når man fucker op, eller altså, jeg fuckede op ved at spise 3 riskiks ekstra, så jeg bliver nødt til at rykke rundt på nogle andre ting, og nogle gange så kan det være et puslespil, der tager lang tid, og andre gange, så går det sådan her. Sådan er det med flexible dieting. Nu, det kan være rimelig nemt, hvis du holder dig sådan til et sådan meget konstant madskema, så at sige. Og nogle gange, når du vil prøve noget nyt, for eksempel de der boller, den bolle, jeg fik til frokost, det er noget nyt. Så når man prøver nye ting, så skal man lige finde ud af, hvordan det hele kommer til at fit ind. Så, nu vil jeg have noget aftensmad. Nu tænder ovnen, og så vil jeg i bad, og så vil jeg have aftensmad. Så, det næste, jeg kommer til at se, det er min aftensmad. Sådan der.
150 gram kylling og en masse agurk, løg, peber og salat på panden med en helvedes masse krydderier. Og så har vi et nanbrød, lille bitte nanbrød. Og når jeg laver mine grøntsager, så laver jeg dem stort set altid i ovnen eller på panden, hvor jeg bare tæsker krydderier på. Lige pt. Er det rigtig, rigtig meget hvidløgs, hvidløgspeber og hvidløgskrydderi bare generelt. Så det er et rigtig, rigtig godt trick til at få det til at smage lidt lækkert. Så det ikke bliver så skide kedeligt. For det smager faktisk virkelig, virkelig godt, når der lige kommer nogle krydderier på. Så der er et lille tip til dig. Godt, så klokken er 9 videre. Godt. Klokken er ved at være 9, og jeg skal til at have mit sidste måltid. Jeg sidder bare i sengen, har lige læst lidt på projekt. Og nu sidder jeg og ser noget YouTube. Jeg sidder og ser noget Matt Ogus. Jeg tror, jeg vil til at se hans Matt vs. Sæson 3, som basically er det samme som udfordringen, faktisk. Det handler om hans contest prep. Og ja, jeg tror bare, jeg ser det lidt for at få den sidste motivation her. Klokken er som sagt 9, og klokken 9 er sådan typisk det tidspunkt, jeg gerne vil have mit sidste måltid på. Mest på grund af, at så føler jeg min... Hvis jeg spiser på de samme tidspunkter sådan nogenlunde, og i hvert fald får mit sidste måltid omkring det samme tidspunkt hver dag, så er min indvejninger om morgenen lidt mere konstante. Så det vi skal have her, det er 4 riskiks, en skiverst oven på dem, en af dem, hvor jeg mumler her lige nu. Vi har noget kylling her og noget chokolade lint 90%. Og en ting jeg har fundet ud af, som nok først er kommet her til sidst, de sidste 2-3 uger ude, det er at sådan efter hver måltid, der skal jeg have sådan et eller andet sødt, eller et eller andet jeg synes er lækkert. Så for eksempel, det kunne være riskiks. Lige nu er det chokoladen. Det kunne også være en proteinbar. Fordi selvom at jeg spiser et måltid, som er meget høj volumen, altså der er masser af mad, for eksempel kød og grøntsager, hvis jeg nu laver en masse grøntsager, for eksempel rodfrugtfritter og bønnefritter med lidt ekstra grøntsager til og sådan noget kylling. Jamen når jeg så, selvom jeg er fuldstændig propmæt, fordi jeg måske vægter grøntsager rigtig højt i et måltid, så har jeg stadigvæk lyst til mad. Hvis jeg, så her den sidste tid har jeg haft det sådan, at jeg blev nødt til at have en eller anden lille bitte dessert. Og sådan en 10 gram chokolade her, det kan gøre tricket for mig. Så det er sådan et lille trick. Det kunne også være et æble eller andet friskt. Dagen slutter her. Jeg ved ikke om vloggen slutter her, men dagen slutter her. Det er mandag i dag. På onsdag starter peak week for mig, 8 dage ude. Og på torsdag skal jeg til København. Vi skal til Bruno Mars koncert. Så fredagens video kommer jo nok til at handle om turen til København og Bruno Mars koncert. Så glæder jeg til det. Jeg glæder mig. Jeg ved ikke om I skal glæde jer, men jeg glæder mig. Så jeg takker jer herfra. Vi ses.